Martin Ørnskov, tilbage fra karantæne efter at sidde over mod Viborg. Har det været irriterende at sidde ude, eller rart med en pause til de gamle ben? Ej, så gammel er de heller ikke endnu. Men når det er sagt, så er det selvfølgelig godt lige at kunne få en lille smule ro og få ladet lidt op. Selvom jeg meget gerne vil have spillet. Det er hårdt at sidde ude med halvløb rundt ind på banen. Men nu gjorde de det gudskelov godt, så det var lidt lettere at sidde udenfor. Nu er det Esbjerg næste gang, og det er kun 3 runder siden, I har mødt dem sidst. Gør det en forskel i forhold til, hvordan man kan håndtere kampene osv., både mentalt, men også taktisk? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Vi er vant til at kende vores modstandere. Vi møder dem mange gange i løbet af sæsonen. Men det ligger i hvert fald frist i erindringen, at vi havde svært ved dem, da vi mødte dem sidst. Så vi skal lige op os en lille smule for at få de 3 point med hjem. Hvad er det, der kan gøre forskellen for, at det bliver anderledes kampbilledet end sidste gang? Som vi selvfølgelig fik et point, men for at det kan blive til 3 den her gang. Nå, men altså, de lykkedes med meget af deres aggressive pres sidst, og den her gang, der skal vi gerne spille os ud af det pres. Og sådan, at vi lige kan kontrollere kampen lidt bedre, end vi går, da vi mødte Esbjerg sidst.